Dengang jeg var 15-16 år, så løj jeg rigtig meget for mine forældre. Jeg fortalte dem, at jeg var nogle steder, hvor jeg ikke var. Det var ret besværligt dengang, for vi havde ikke mobiltelefoner og kunne sende sms'er og tage telefonen der, hvor vi nu var, og fortælle dem et eller andet. Der var kun fastnettelefon. Og fastnettelefonen, den stod inde i dagligstuen hos os. Og min mor, hun havde helt styr på hvem der havde ringe og til hvem det var, så det var svært at, at få fortalt noget, som, som ikke passede. Men men jeg øvede mig rigtig meget på det, og jeg synes, jeg var god til det. Og det handler den her historie om. Da jeg var 15, 16, så interesserede jeg mig rigtig meget for den der moderne musik. Petros musik kaldte vi den, eller beatmusik. Det var Rolling Stones og Beatles og sådan nogen. Og jeg interesserede mig også for politik. For, øh, jeg begyndte at tage til møder i forskellige foreninger. Jeg opdagede, at der var krig i Vietnam. Og jeg havde også bestemt mig for, at jeg skulle ikke være soldat, så jeg havde meldt mig ind i aldrig mere krig. Og alle de der ting, som foregik omkring musikken og omkring. Øh, politikken og sådan, det, det foregik altså i den nærmeste by, som hed Horsens, eller ja, helt nogle gange helt over i København, og det var langt væk. Og derfor så havde jeg brug for gode undskyldninger, for mine forældre, de synes i hvert fald ikke, det var nogen god idé, at jeg tog alene afsted til Horsens og øh, til København. Og øh, derfor var det heldigt, at øh, Thomas han skyldte mig noget. For Thomas og jeg, vi var bedste venner der i klassen, og, og vi var tit sammen. Og Thomas er man den første, der fik fast kæreste i vores klasse. Og øh, det synes hans forældre ikke rigtig var nogen god idé. Og øh, særligt synes det ikke, det var nogen god idé, at, at Thomas havde gerne ville sove om hos kæresten. Og det synes hendes forældre, det var helt i orden. Men Thomas' mor hun var meget imod det. Og derfor så, øh, så sagde Thomas, at han var om hos mig og, og lavede lektier. Og han spurgte også sin mor, om han nok måtte sove derom. Og øh, det fik han lov til. Men nogle gange så var det ved at og, og gå galt. For en gang, hvor, hvor Thomas han ikke var der, men havde sagt det, så øh, kom mor og banke på døren og sagde, at der var telefon til Thomas. Og så skyndte jeg mig at springe op og, og, og løbe ind og sige til Thomas' mor, at Thomas han var faldet i søvn og lå inde på min seng, og han nok ikke kom hjem i aften, om det var i orden. Og det var det selvfølgelig. Og en gang så øh, så ringe Thomas' mor også, at han skulle komme hjem med det samme, for øh, der var sket noget. Og øh, så måtte jeg jo sted, for øh, Thomas han var jo altså om hos kæresten, og Thomas og jeg, vi havde aftalt, at hvis det virkelig knep, så så skulle jeg cykle derom, og så skulle jeg smide sten op på hendes vindue, og så vidste han, at nu skulle han komme hjem. Og det gjorde jeg. Redde Thomas, og det gik godt. Så Thomas, han skyldte mig noget. Og jeg sagde bare til min mor, at jeg skulle lave lektier om hos Thomas, og, og det var nok... Godt at jeg var der om, for Thomas han boede ikke så langt væk fra skolen, så var vi jo i nærheden og kunne komme tidligt om morgenen. Men jeg tog jo ikke om til Thomas. Jeg tog bussen til Horsens for at gå til møder i Vietnamkomiteerne eller gå til koncerter. Og nogle gange så tog jeg også toget til, til København, og så var det virkelig farligt, for det skulle mine forældre i hvert fald ikke have noget at vide om. Men øh, jeg havde jo sikret mig med Thomas. Og en gang, hvor jeg kom til København og skulle gå ud til et møde på Nørrebro, så, så gik jeg forbi SAS-hotellet. Der var en stor opstandelse der ved sas -hotellet. der blev råbt og skrejet. Og der stod en hel masse piger sådan i deres øh, korte skørter med lange bare ben. Og de skreg og hylede og råbte på Mick Jagger. Kom frem, kom frem Mik. og så skreg de endnu mere. Det synes jeg altså var mærkeligt, men på en eller anden måde så, så kunne jeg godt lide at være der, jeg synes det var spændende. Og en gang så var jeg også taget ud i hithouse ud på Frejsberg. og der var pigerne også sådan meget anderledes, og i deres kør korte skørter og med deres lange ben og de dansede rundt og, og snakkede en hel masse og grinede en hel masse og, jeg var godt nok noget generet på det der tidspunkt, men jeg kunne godt lide at være der. Og på et tidspunkt så fik jeg også en kæreste i København. Og jeg tog med hende rundt og besøgte hendes venner. Og jeg var rigtig stolt over, at jeg havde en kæreste i København. Jeg synes, det var rigtig smart. Og derfor så havde jeg brug for rigtig tit at sige, at jeg skulle derover. Og det var rigtig farligt, for jeg vidste aldrig rigtigt, hvornår og om min mor havde ringet og spurgt efter mig. Og derfor var jeg altid meget forsigtig, når jeg kom hjem for at finde ud af, hvad der var sket. Men øh, jeg tror aldrig nogensinde, hun rigtig opdagede det. I hvert fald så sagde hun aldrig noget om det.